Ja, så er det ved at være tid til at gøre haven klar. Det er ikke for tidligt. Jeg er ude og købe et kirsebærtræ. Og så søde kirsebær. Ja, og her har vi en troldhassel. Ja, haveaffald, det graver vi jo ned. Der vil jo ikke smidt noget ud. Blommetræer, 2 styks. Og hækken, den er begyndt at springe ud. Det bliver dejligt. Ja, jeg kan portere hele tiden. Jeg kører udmærket uden dæk.